Ja, så skal vi kigge på en lille tutorial her, som handler om animation af multiple layer Photoshop filer. Og den fil jeg bruger i det her eksempel ligger inde i assets mappen og hedder computer screen in Photoshop fil. Og Photoshop filen, den ser ud som følger. Det er en meget enkel lille Photoshop fil. Den består basically af to lag. Et lag med et foto, et billede, og et lag med en tekstgrafik. Altså bare en enkel to lags Photoshop. Nå, men princippet i hvordan vi animerer sådan en multilayer Photoshop fil er det samme, ligegyldigt om der er 2 eller 20 lag. Princippet i det er, at vi kan beholde de her lag importere og beholde de her lag i Premiere, og så animere hver eneste lag individuelt. Jeg springer ind til Premiere, og ligesom forrige tutorial, ja, så importerer jeg min fil, og gør det ved at gå i Import, klikker på filen Computer Screen, men nu sker der noget, som er nyt i forhold til forrige tutorial. Nu kommer følgende dialogboks frem, og fordi denne her Photoshop fil består af flere lag, så får jeg nu forskellige muligheder, forskellige options herinde. Jeg kan her nu i dialogboksen sige importer billede som, og så kan jeg sige merge all layers. Hvis jeg gør det, ja, så klaskes alle lagene sammen, og så får jeg bare et lags billede ind i min Premiere. Eller jeg kan klikke på den lille menu her. Så kan jeg også sige, at jeg vil gerne have individuelle lag. Så kan jeg enten sige et lag, eller begge lag, eller osv., hvis jeg har flere lag i min fil. Og så får jeg importeret de her lag et ad gangen, eller en til en. Og det næsten samme sker, hvis jeg går ned og siger, at jeg vil gerne have importeret min Photoshop-fil som sin egen sequence. Og det prøver jeg lige, fordi det giver os lige en anden mulighed, som jeg skal vise jer. Så jeg vælger lige det her, der hedder Sequence. Klikker på OK. Og når jeg gør det, så bliver der herovre i mit vindue her, bliver der importeret nu vi har lavet en ny mappe. Og nede i den mappe, der ligger henholdsvis det ene lag, det andet lag, og så en ny sequence, altså et nyt ikon for en ny tidslinje. Og den klikker jeg lige på, sådan. Så da vi importerede det her som sequence, så blev der automatisk lavet en ny sequence, en ny tidslinje, hvor de her Photoshop lag så ligger nede i. Sådan der ser de ud. Og jeg kan henholdsvis slå det ene og det andet fra. Og nu laver jeg bare en super enkel lille animation af teksten her, jævnfører og fuldstændig identisk med forrige lille tutorial. Sådan her. Jeg markerer det lag, jeg gerne vil animere, altså tekstlaget, så går jeg op i Effect Control. Her sætter jeg en keyframe ud for Position, og så ændrer jeg X-værdien og skubber min grafik, min tekst helt ud af skærmen. Så går jeg lige lidt frem i tidslinjen her og ændrer X-værdien, således at min tekst kommer ind på skærmen. Og voila, så har jeg lavet en enkelt lille animation. Jeg kunne godt tænke mig, at den går lidt hurtigere, så jeg gør afstanden mellem de to keyframes mindre. Så skal kan man sige, animationen, grafikken, den skal sådan set bevæge sig over samme afstand, men har nu mindre tid at gøre det på, så derfor bliver animationen hurtigere. Jeg vil gerne lige have gjort den lidt mere dynamisk, så jeg højre klikker her på den anden keyframe, går ned i Temporal Interpolation, og her vælger jeg Ease In, sådan. Så nu ændrer hastigheden sig lidt over tid, og jeg kan se, at min grafik starter med at være hurtig, og så er det ligesom om, at farten aftager. Det var lige i virkeligheden en meget enkel måde at animere et lag Photoshop på,
Jeg kunne præcis gøre det samme hernede i mit fotolag, altså animere det separat. Nu kan man sige, at denne her er jo sin egen sequence. Den blev importeret her, og jeg er nu inde i, som I kan se, en sequence, der hedder computer screen. Hvis jeg lige gik ud i min hovedsequence, og det talte jeg om i en tidligere tutorial, lad os sige, at vi har en master sequence, og her ønsker jeg nu lige om lidt at samle alting, ja, så kan jeg tage min computer sequence, altså denne her sequence. Den kan jeg nu tage herover fra mit project vindue og trække ind på min hovedtidslinje, min master. Og den får en anden farve end de klip, der ligger der i forvejen, som indikerer, at her har vi at gøre med en separat sequence. Hvis jeg prøver at trække i den i længden her, så kan I se, at jeg kan faktisk ikke trække den længere end hertil. Den har altså den længde, som grafikken har inde i min sequence her. Men hvis jeg inde i min computer screen sequence her trækker grafikken længere, således, og går ud på master tidslinjen, så har jeg simpelthen forlænget materialet og kan trække denne her grafik ud i den længde, præcis den længde, som er herinde. I hvert fald ikke længere. Man kalder det her fænomen, at man næster en sekvens ind i en anden. Det hedder nesting. Og det er præcis samme princip, som lå i det tutorial, som handlede om fænomenet Project Manager i Premiere, altså hvor man kunne arbejde med flere forskellige computere og redigere på forskellige computere, samle det hele i en master. Godt. Jeg har en fil mere, I kan øve jer på i præcis det her. Den er lidt mere kompliceret. Den består ikke af 2 lag, men flere lag. Jeg skal lige vise jer den. Den hedder og ser ud som følger. Den består af 4 lag. 1, 2, 3 og 4. Et baggrundslag, en lille grafik, en lille tekst og en undertekst. Den her fil hedder Room with Graphic, og den ligger også i assets mappen Room with Graphic. Lægger jeg i hvert fald op her er den, Room with Graphic. Nu kigger jeg ind på min maskine, som har rigtig mange filer, men jeg lægger lige den her fil op til jer, Room with Graphic, og princippet er præcis det samme. Importer denne her som en sequence eller med individuelle lag, og prøv så at animere de forskellige lag. En ting, however, vigtigt igen, når jeg klikker på mit lag her og går op og skal animere her i min effect control, ja, så er det vigtige igen det her anchor point. Hvor er anchor pointet? Så start altid med at sætte et anchor point. Start med at placere det som det allerførste. Anchor pointet er altså der, hvor, kan man sige, animationen udspringer fra. That's it, and that's that. Efterfølgende et tutorial, som skal handle om animation af Illustrator-filer, og det foregår på en lidt anden måde.